jeg vil gerne vise trinene til omkvædet i Human. Og det er lidt svært at tælle, så jeg kommer bare til at synge lidt imens, og så giver det mening, når jeg ser det med musik på. Men vi starter med at sige yeah, hvor man bare løber rundt og kaster lidt med armene. Så siger den, guess it's human. Hopper man. Så løber man frem og siger, guess it's human. Ligesom man løber i slow motion. Og så drejer man rundt, højre arm med andre på hovedet. Human. Og det er bare armene, der kører sådan her, samtidig med at man drejer højre om. Så forfra siger den, yeah, guess it's human. Guess it's human. Human. Og så siger den, fald ned på yeah, så man frem, fald højre ben frem, overkom tilbage, yeah, fald ned, og rejs dig op igen. Guess it's human, sparker man med højre ben, og så siger den, did you know tis damn right, bum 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 bum. Så anden gang, så sagde den, yeah, guess it's human. Så siger den, did you know tis damn right, bum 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 bum.